klar, Philip? Og den her. Dygtig. Sugerør. Og op i kassen. Flot. Dygtig, Philip. En vanddunk. Flot. Opvaskebørste. Dygtig. Armen hvor er du god. Snoretøj. Og den sidste. Hvad er det? Hvad er det? En toiletbørste. Det var rigtig fint. Og den skal op i kassen. Ja. Kan du putte den op i kassen? Eller vil du lige kigge på den? Ja. Op i kassen.